Nu har vi lagt de her smukke Marla håndfarvede og håndspundet merinould. Sindssygt blødt. Og med et nøgle kan du lave et helt tørklæde, så det er den bedste julegave-idé til en, du elsker virkelig meget. Eller en, du gerne vil have, skal elske dig virkelig meget. Det er jo ligesom dyrt smykke, ikke? Hvis du får et dyrt smykke, så tænker du på den person, du har fået den af resten af livet. Medmindre du mister det selvfølgelig. Hvis du får et tørklæde strikket i Marla, så vil du aldrig glemme den person, der har strikket det til dig. Prøv lige at se, hvor smukt det er. Nu går vi lige hurtigt tæt på dem alle sammen. Den er mere klassisk, ikke? Her har vi den til den klassiske mand. Og til den rødhårede mand. Og til dem, der godt kan lide blå og lilla. Og til de lidt mere forsigtige blå elskende. Og så er der også lige den der. Til dem, der godt kan lide pink og lilla. Mangler jeg at vise nogen? Det tror jeg ikke. 278 kroner, men du kan lave enten 2 Sofie-skarf af de små. Måske endda et stort og et lille. Ja, du kan lave et stort og lille Sofie-skarf. Eller et af vores lange Woolstocks Alex.